Så er det onsdag morgen, og jeg er på vej til et møde her fra morgenstunden her. Vi har nogle problemer på Facebook, fordi at vi kan simpelthen ikke poste på vores side. Så lige nu så knokler vi med at finde ud af, hvad der er galt. Og det er faktisk lidt kritisk, så vi har rigtig travlt. Men vi må se, hvad der sker, og så må vi jo tage den derfra. Så blev der endelig lidt tid til havearbejde, og jeg skal i gang med at slå hæk. Og det er jo en lækker motoriseret ting. Der er jo ikke noget så skønt som motoriserede haveredskaber. Husk køreværnene. Og husk sikkerhedsbrillerne. Så kører vi. Så skal vi til at have slået græsset. Og jeg gør jo det, at det her, der ligger her, det lader jeg faktisk ligge, og så slår jeg det bare ned i græsset. Der er nogen, der siger, at man ikke skal, og nogen, der siger, at man skal, og man godt kan gøre det. Men ved du hvad, jeg har simpelthen ikke tid til at rive det sammen og komme det i poser og køre det ned på dumpen, for at jeg skal tømme poserne og så køre hjem igen. Jeg slår det ned i græsset, så det går jeg i gang med. Sådan. Så er det klaret. Ja, det er tidlig torsdag morgen her, og jeg skal til at i seng. Fasten, den starter lige om nogle få minutter her, og det har været en god dag, hvor at jeg har blandt andet fået klippet hækken og slået græsset. Men jeg har også været ude ved Sammy og Sammys mor, og der var Sammys søster og en ven og hans mor også, og det var rigtig hyggeligt. Vi sad og fik en dejlig snak, og Asim slappede også af og rigtig hyggede sig. Så det var en rigtig dejlig aften. I morgen tager vi til Odense, hvor at vi starter med at skal en tur i en stor bazar, der er i Odense, og derefter så skal vi ud til noget, der hedder Pigernes Aktivitetsforening. Det er nogle piger, som der skulle være rigtig godt gang i. Jeg glæder mig til at stille dem nogle spørgsmål. Der kommer nok også et Justin Bieber spørgsmål eller sådan noget. Men og så bagefter, så skal vi ud og spise sammen med nogen i Odense og bryde fasten. Og det bliver rigtig hyggeligt, så det bliver nok lidt sent, inden vi kommer hjem i morgen. Så. Men det skal nok blive hyggeligt. Inden vi går i seng, skal vi lige huske at drikke noget vand. Så skal det nok gå.